store, her har vi den store, super, seje, ultra, top, kanon, stærke, suppe, mega gangster, Niels. Også bedre kendt som fæbbelfætter, slappefætter, klammefætter, svagefætter, dummefætter og handicappede fætter. Sammenlagt fæbbelfætter. Som Randalino, hver gang jeg kigger på dig. Jeg synes om synet, at det du vækker i mig. Her har vi gået og overset hinanden, til sig forslået. Nu har jeg fundet manden, du gør mig svimmel. Og jeg er ude af flippen, den syvende himmel. Ræk ud for næsetippen, hvad har vi talt om? Hvad har jeg haft at sige? Han er forvirret, så jeg så godt at sige, hvor skal vi sove i nat? Jeg ved, hvor vi kan tage ham. Det var den fantastiske fæbbelfætter, slappefætter, svagefætter, klammefætter, handicappede fætter og dumme fætter. Vi ses, fans.